Hej, mit navn er Jesper. Jeg kommer fra Egelsen Spejdercenter, som er et spejdercenter oppe på nordsiden tæt på Ganløse. Jeg laver den her video her for at søge støtte til Universitets Fond i Pixar i støtter. Fordi vi har et projekt på Egelsen Spejdercenter, som vi godt kunne tænke os noget støtte til at udføre. Men først vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad Spejdercenter er, hvad vi går og laver, hvilke typer aktiviteter der foregår deroppe. Og ikke mindst hvorfor, at vi godt kunne tænke os at støtte det her projekt her. Egelsen er et spejdercenter, som består af en cowboyby, der er etableret en gang i 70'erne. Udover byen har vi nogle lejrpladser, hvor forskellige grupper kan komme op og lave en klassisk spejderlejr. Altså teltørper, køkkenbord og affaldsfelter og så videre. Udover det, en cowboyby, så har vi også et tog, som jeg kan se på en togbro. Toget er et af vores store trækfaster, som vil køre spejderne lidt frem og tilbage på vores skole. Det synes vi er rigtig hyggeligt. På centret laver vi rigtig mange forskellige aktiviteter i løbet af året. Vi har lejre for spejder i alle aldre. Vi laver blandt andet et sæbekastløb i maj måned. Vi har muslejre for 8-12-årige. Sidste år havde vi Ping Langstrøm-temaer, hvor vi havde fået arrangeret en hest på vores lejre. Og meget sjovt. Vi har tropskurser. Vi har gerne prøvet at holde høns på vores spejdercenter. Hønsene skulle så slagtes og laves til en kyllingeret i løbet af en formiddag. Rigtig spændende. Vi har også sommerlejre, som det godt være. Man kan for eksempel sejle rafter. Ude af raften kan man fx bygge et raftetårn. Og fra det raftetårn kan man så meget kaste lave en svævebane. Så det er sådan lidt af de forskellige aktiviteter, som vi har. Vi gør godt med vores spejdercenter. En typisk dag på en lejr på Egelsen kan indeholde aktiviteter som vandraket, lysstøberi, trøjetryk, indianer for en dag, Robin Hood aktivitet, hvor man kan lære at spille Robin Hood. Vi har også noget alkemiaktivitet. Alle sammen sådan nogle sjove, hyggelige ting, som man kan få mulighed med. Blive lidt uddannet og samtidig have det rigtig sjovt. Og ja, det alle sammen er helt i spejderånden. Det der også er i spejderånden, det er de ting, vi går og bruger, og desværre hænder det af nogle stykker. Det der også ligger i den her spejderånd, det er, at tingene er sjældent for gode til at smide ud, eller sjældent dårligt nok til at smide ud. Og det her er et eksempel på en stol, der er gået i stykker, som man så simpelthen forsøger at reparere med de ting, man lige har i hånden. Så det viser også det der med, at vi ikke har sådan sindssygt meget at gøre med. Men en ting, som man ikke kan tage fra os, det er, at vi er en hjælpesomsætning. Jeg har et billede her, hvor vi fylder vores traktorvogn med brænde til vores brændeskur, så vi kan få fyret op i vores cykler om vinteren, når det er rigtig koldt. Jeg håber jo, at det er okay, at jeg viser billeder. Jeg kan desværre ikke vise jer hele Egelsen, som jeg sidder her i aften. Ja, men det var lidt om, hvordan vi gør heroppe, hvilke lejre vi holder, og hvad vi egentlig går og laver. Noget, som vi mangler rigtig meget, det er nogle gode steder at være. Vi har hele den her fantastiske grund, der er stor, men det alt sammen er udendørs. Så hvis det er dårligt vejr, så har vi svært ved at finde steder, hvor vi kan afholde nogle af alle de aktiviteter, som er beskrevet i. Det vi så har forestillet os, og nu kommer projektet ind i billedet, det er, at vi kan lave en overdækning bag vores remise, der hvor vores tog går. Det ser sådan her ud i dag. Det bruger vi nogle gange til at holde aktiviteter på. Men desværre bliver det lidt glemt, og især hvis det er dårligt vejr. Det vi forestiller os var, hvis vi laver en overdækning, det kan for eksempel se sådan her ud. Vi har siddet os ned og prøvet at tegne en lille tegning af, hvad det kunne se ud. Prøvet at regne lidt på, hvad skal der til. Skrive nogle materialer op for at finde ud af, hvad kræver det egentlig. Vi har fundet ud af, at det er noget, som vi tror godt kan lade sig gøre. Men som vi nok kan tænke til, så har vi brug for lidt hjælp til at komme i gang med projektet. Og det er derfor, vi søger nogle penge på jeres rum. Vi har skrevet sådan en materialliste her, med varenummer og hele tjavsen, og det løber op i ca. 15.000 kroner. Så det er det, vi søger støtte om. Det sidste jeg vil sige er sådan set, at hvis I vælger at støtte det her projekt her til Egelsen Spejdercenter, så er det ikke kun Egelsen, vi støtter, så er det alle de spejdere, der kommer på lejre op på Egelsen i løbet af et år. På sådan et år har vi
flere 1000 spejderovernatninger, og det har mange hundrede, der kommer på besøg. Så en støtte til Imo Spejdercenter, det vil også være en støtte til hundredvis af danske spejdere i alle aldre. Vi håber meget, at I tager godt imod den ansøgning, vi glæder os til at høre fra dig. Men til sidst skal jeg i hvert fald have en tak for, at I har brugt tid på at se den her video her og høre lidt om, hvad Spejdercenteret i Imo egentlig er. Så mange tak.